Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne taske fra Brunotti. Har vi fat i en super fed shopper, lavet af den her flotte sorte farve. Den er lavet i groft canvas, så den er god, stærk i kvaliteten, og så er der sat brunt imiteret skind på for at give en kontrast. Der er jo en god håndtag her, så man kan regulere lidt op og ned, så det passer med, at den kan hænge her på skulderen. Man kan også gå med den i hænderne. Der er en lang regulerbar skulderrem, som man kan klikke af på efter behov. Når man skal ned ad tasken, så åbner man den med lynlås, og indeni kan vi se et godt stort rummeligt rum. I den ene side er der lynlås, og i den anden side er der to store lommer lige til små tingene. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.